Har du også svært ved at falde i søvn om aftenen, eller vågner du mange gange i løbet af natten, så kommer her 5 fødevarer, der kan hjælpe dig til en bedre søvn. En håndfuld mandler inden sengetid har vist sig at være en god idé, så du kan opnå en bedre nattesøvn. Det er fordi mandler indeholder magnesium, som hjælper dine muskler til at slappe af. Kamillete er en anden løsning. Kamillete er generelt kendt for sine gode egenskaber og indeholder antioxidanter, der hjælper med at fremme trætheden. En banan inden sengetid er et andet godt bud. Bananer indeholder nemlig kalium og magnesium, som også er kendt for at få dine muskler til at slappe af og fjerne spændingerne. Et andet godt bud er mørk chokolade. Mørk chokolade indeholder nogle stoffer, der øger serotoninproduktionen i kroppen, og det hjælper dig til at slappe af. Det sidste bud på en fødevare, der er god at indtage i en sengetid, er valnødder. Valnødder har en masse gode aminosyrer, som hjælper kroppen med at producere serotonin og melatonin, som hjælper dig med at sove bedre.